Hej med jer. Jeg synes lige, jeg vil kigge forbi og ønske en god sæsonstart på Dropzone Danmark. Jeg glæder mig helt vildt meget til snart at være der og dele sæsonen 2016 med jer. Jeg har på fornemmelse, at det bliver en sæson, der virkelig sparker røv, og hvor vi skal falde rigtig meget ud af en flyver. Så til vi snart ses igen. Ha' det godt.